Ja, det er Kurt Jensen. Hej Kurt, jeg ringer fra Danske Spil, og jeg vil bare lige fortælle dig, at du har vundet 13 millioner. Okay. Nå. Ja, det kan jeg da ikke forstå. Jo, det er rigtigt nok. Det står her. Det står faktisk lige her på skærmen med mig. Nej, det tror jeg ikke på det. Det kan ikke passe. Jo, det er rigtigt nok, Kurt. Det er... Jamen, jeg spiller slet ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke have vundet dem, jeg spiller ikke. Jeg er slet ikke sådan en type, der spiller. Jeg spiller ikke. Det gider jeg ikke at bruge min tid og mine penge på sådan noget pjat. Jamen, det er altså rigtigt nok, Kurt. Det står her på skærmen foran mig. Det kan jeg ikke forstå. Det må være noget fusk. Jeg tror ikke på dig. Det kan ikke være rigtigt. Jamen, det er altså rigtigt nok, Kurt. Det står på min skærm. Og du er altså mange millionær nu. Jamen, er det rigtigt? Så kan jeg jo endelig få betalt min spilgæld af. Ja, jamen det er helt sikkert, altså med de penge, du har vundet her, så er ingen tvivl om det. Hvor meget var du sagde, det var? 13 millioner. 13 millioner? Det er da ikke nok. Nå. Kan du sige mig, hvad er det for noget fusk, det her? Du kan da ikke bare ringe og sige, at jeg har vundet nogle penge. Det er ikke engang nok til at betale min gæld af. Så kan jeg ikke få den betalt af. Min kone, hun slår mig ihjel. Jeg er ved at gå fra hus og hjem, og vores børn, vores hund, den skal saves over. Jo, men det er altså rigtigt nok, Kurt. Du har altså vundet... Hvad? Du har vundet 13 millioner. Og de bliver lagt ind på din konto inden for de næste 16 bankdage. Men der er lige en ting, Kurt. Jeg skal lige være sikker. Dit nummer, er det ikke det, slutter det ikke med 71? Nej, det slutter med 61. Nå, så har jeg sgu fået forkert nummer. Kan du have en god dag? Hvad?